alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil vi lave en juleknivedag, og vi har 7 eller 6 spørgsmål. Eller en julespørgsmål. Og Silja, hun har en alt for stor juleindpunkt, alt for stor. Og så har vi også lige taget næste uge på for at gøre det lidt mere julerelateret. Og i dag, der har vi fået et juletræk, så der kommer lige et klip af det ind. Første spørgsmål er, yndlingsjulemad? Mit, det tror jeg. Jeg ved det ikke, Chris. Nej, flæskesteg og risengrød. Mit, det er rødkål, altså sådan varm rødkål, flæskesteg, pebernødder og risengrød. Ja, pebernødder. Risengrød også godt. Yndlingsjulekalender? Det er pakken. Elsker pakken, det er den bedste. Ja. Nogensinde, og den fra 2009 eller sådan noget. Hvad lige stille? Og vi har en DVD, og den er så god. Min, det er, og så tidsrejsen. Jeg tror, det er tidsrejsen og pakken. Det er bare vi har de samme. Vi ser dem hvert år. Ja, så. Pakken ser vi hvert år. Jeg synes, den er bare så godt lavet. Jul versus fødselsdag. Jeg vil sige jul. Ej, jeg kan også rigtig godt lide min fødselsdag, men jul, det er noget mere hyggeligt. Der er man sammen hele familien, og man har bare hygget, man har julestemninger. Ja, men der er så rundt og får gaver. Mange flere gaver. Så jul. Ja, jul. Hvad ønsker jeg mest i julegave? Jeg tror, jeg ønsker mig mest et hagesengetæppe sådan til min seng. Og så, jeg ved ikke, hvad mere jeg ønsker mig sådan mest. Jeg ønsker mig. Og så bare tøj. Altså, og jeg ønsker mig så et tøjstativ. Tøjstativ ønsker jeg mig sygt meget. Det, der står øverst på min ønskeliste, det er en hest. Tradition. Om vi har nogen derhjemme. Ja, vi har sådan en kurv. Og kurv om bagved, der kan lige komme sådan noget klip indover. Sådan en kurv, vi har om bagved, hvor der, min mor har lavet for sådan helt lang tid siden. Og der hver morgen ligger der gaver, når vi får næste gaver hver dag. Så. Ja, så det er en vores julekur, og så har vi også noget med, at vi tager på juleshopping hvert år. Og jeg tager sammen med Camille, og du tager forskellige, men jeg er altid Camille med. Det var vi faktisk også i dag. Ja, med der var den. Så, ja. Ja. Yndlingsjulesang, Last Christmas med Wham. Min yndlingssang, det er All I Want for Christmas. Yndlingskalender på YouTube, og jeg vil nok sige Christine Slot. Yndlingssang julekalender, man har kørende på YouTube. Altså sådan YouTuber har kørende. Ja, Christine Slot. Altså, jeg ser jeg ikke nogen, men Viola, jeg tror Viola så Viola, Christine, de her den der hver dag, synes jeg er så god. Og så Christine Slot, det synes jeg er de bedste. Jeg tror også, at Simone Wolf er den gør så meget god. Det ved jeg ikke. I så med, husk at give et like, og så hvis du gerne vil se mere af os, så husk at abonnere, det vil gøre os meget glade. Ja, vi hader lidt hinanden, men altså ellers så elsker vi hinanden. Men det gør ingen mening. Vi ses i vores næste video, hej.